Velkommen i Cirkusklubben. Du vil nu blive taget på rundtur og kunne opleve, hvordan det er at være barn i denne fantastiske klub, hvor alt kan ske. Juniorklubben har til huse i Jenses dagligstue og hans cirkusmanege. Der er også en masse lækre faciliteter udendørs, men dem har vi desværre glemt at optage i den her sammenhæng. Så hvis du vil opleve det, så må du selv komme og se, hvordan det ser ud her. Denne lille video er lavet af Alberte. Hun har fået lidt hjælp af hendes far. Alberte vil rigtig gerne vise verden, hvor let det er at komme ud af det daglige hamsterhjul og et sted hen, hvor al verdens ting kan foregå. Så kig med og få et indblik i en drøm, som kun de færreste børn får opfyldt. Der er åben for fri leg, og samtidig er juniorklubben en ren guldgruppe, hvor børnene dykker ned i deres kreativitet. Der spilles klaver, og der bygges rumraketter, og der laves varmluftballoner, og minihamsteren får sit livs første og formodentlig eneste flyvetur. Vi lader Jens fortsætte og spille lidt underlægningsmusik, mens du kan nyde billederne og se, hvad der foregår i cirkusklubben. Som du sikkert allerede har opdaget, så træner børnene samarbejde og udvikler selvstændighed og mod. Jenses grundholdning er, det finder vi ud af, og det gennemsyrer hans hverdag med børnene og hans holdning til samarbejdet med os forældre. Vi siger tak til alle børnene i juniorklubben og håber, du er blevet så inspireret, at du slet ikke kan lade være med at opsøge og se, hvad det er, der foregår. Så du skal være velkommen. Tak fordi du kiggede med.